Lad os tale lidt om, hvordan vi kan komme til at fungere som følelsesmæssige skraldespande for hinanden. Det er sådan, at vi alle sammen har brug for at kunne regulere vores følelser, og vi gør det alle sammen mange gange hver dag. Og forhåbentlig så er det noget, som vi selv er sådan nogenlunde gode til. Jeg tror ikke, det er noget, vi nogensinde bliver helt perfekte til, og det er det, der gør, at vi samtidig kommer til at komme med dumme eller spydige kommentarer, eller vi pludselig kan komme til at eksplodere i et raserianfald, som vi slet ikke mente. Og så skal vi forhåbentlig kunne gå hen og sige undskyld, og også lave om på vores opførsel i fremtiden. Meget tit, når vi regulerer vores følelser, så sker det jo med, at det er noget, vi går og tænker over. Måske så kender du til, at du har brug for lige at sove på det, eller gå en tur, eller måske skal du have det ud fysisk, ved at du lige tramper eller stamper lidt, eller ved at du hører noget høj musik. Der kan være mange forskellige måder, du regulerer dine følelser på. Men du kan også komme ud for mennesker, der bruger dig som en følelsesmæssig skraldespand. Og hvis det er noget, du har oplevet, så se med her, fordi i den her video, der vil jeg prøve at forklare lidt om, hvad det er, der sker, og også hvad du kan gøre, hvis du selv en gang imellem oplever, at der er andre mennesker, der bruger dig som skraldespand for deres dårlige følelser. Jeg hedder Gerda Jessen, og jeg er sognepræst, og udover det, så er jeg også coach, og jeg er terapeut for mennesker, der lever i narcissistiske relationer. Og det er særligt det sidste, som jeg taler om i den her kanal. Måske har du prøvet at sidde ved et møde med kolleger, og hvor du er kommet med en idé og noget, du virkelig brænder for. Og lige pludselig så kommer der en sætning, der bare flyver ud over bordet. Det virker næsten som sådan en piskeslag, du får, hvor der pludselig er en kollega, der siger, jamen du er også altid så kontrollerende i den måde, du er på, og det gør det virkelig svært for os andre at arbejde sammen med dig. Og dine andre kolleger, de bliver helt tavse. Det gør I alle sammen, fordi det kommer fuldstændig bag på jer, hvad det er, der sker. Du kan ikke rigtig mærke dig selv lige i det der øjeblik. Mødet, det fortsætter, men der er sket et eller andet med dig. Du går og tænker bagefter, og tænker, hvad var det dog, der skete der? Og måske så indoptager du det også på en eller anden måde, hvor du lige pludselig nærmest bliver klar over, at alle dine andre kolleger, de må jo være utrolig tålmodige, når de har kunnet finde sig i din opførsel i så mange år. Og den her nye kollega måske i virkeligheden er venlig og sender dig et budskab, som du har haft brug for at kende før. Eller måske så har du siddet i en samtale med en, du holder af, måske et nært familiemedlem, og har fortalt om en svær situation, du står i. Det kan være, at dine børn er syge, eller det kan være, at det kniber med at få økonomien til at hænge sammen. Og lige pludselig så siger dit familiemedlem til dig, du er også altid sådan et offer. Hvis det er noget, som gentager sig mere end én gang i relationen, for man kan sige noget, der sker én gang, det er en hændelse, men når du begynder at se det 2-3 gange, så begynder det at være et mønster. Og hvis det er noget, du oplever med den her person mere end én gang, så kan det godt være, at du i stedet for at skulle fundere alt for meget over, hvad det har med dig at gøre, skal begynde at blive bevidst om, at den her menneske, lige meget hvor meget du holder af det her menneske, rent faktisk bruger det som en følelsesmæssig skraldespand. I psykologien kalder man det projektion, og vi kender det godt fra gamle talemåder, som faktisk er rigtig nyttige tit at have med os. For eksempel den her med, hvor vi siger, at når vi peger en finger ud mod et andet menneske, skal vi altid huske på, at der er 3 fingre, der peger imod os selv. Så når Katrine sidder en aften, en almindelig hverdagsaften, og pludselig får en mail fra sin chef og giver sig til at sidde og svare på den, og hendes mand så pludselig reagerer med et følelsesmæssigt raserianfald, hvor han beskylder hende for altid at være opmærksomhedskrævende og altid skulle have kontakt med andre mænd, ja, så handler det nok ikke så meget om Katrine. Det handler nok i virkeligheden mere om hendes mand, og om, at det faktisk er ham, der er opmærksomhedskrævende, og ham, der har brug for at blive beundret af det modsatte køn. Han kan bare ikke være i det, fordi hans skam er så stor, og derfor så kalder vi det, at han projicerer det ud på Katrine. Når vi taler om narcissisme, så er det et af de aller
tydeligste og genkendelige træk i narcissismen. Nemlig det her med, at skammen er blevet så stor indvendig i det her menneske, der lider under den narcissistiske personlighedsforstyrrelse, at vedkommende slet ikke kan rumme det, og derfor er nødt til at hælde det ud over nogle andre mennesker. Det er det, vi kalder projektion. Fordi udadtil, der kan personen med den narcissistiske personlighedsforstyrrelse fremstå som utrolig selvsikker og som et menneske, der slet ikke kender til skyld eller skam. Men i virkeligheden, så er der tale om et menneske, som aldrig nogensinde har lært at bearbejde sin skam. Aldrig har lært de der kanaler, som jeg begyndte med at tale om i videoen, hvor man går ud og tramper, eller råber ud i skoven, eller græder, eller skriver i sin dagbog, eller hvad det er, man gør. Aldrig har lært at bearbejde sin skam, og dermed kun har en mulighed, når bægeret ligesom er ved at flyde over, det er at hælde det ud i et andet menneske. Den, der lider af den narcissistiske personlighedsforstyrrelse, har meget, meget brug for at holde fast i det her perfekte selvbillede. Og hvis ikke de gør det, så krakelerer det fuldstændig. Der er simpelthen ingen metoder til i øvrigt at kunne holde sammen på sig selv. Og derfor så er det, at man hele tiden har brug for at have nogle andre mennesker, som man kan projicere det over på. Og det kan man jo sige, at det var okay, hvis det var mennesker, som du mødte en sjælden gang imellem, eller stort set ikke havde noget med at gøre, og der kan du også godt opleve det. Men der, hvor det virkelig smerter, det er, når det er i dine helt tætte og dybe relationer, det sker. Og det vil ofte være der, det sker. Det vil være der, hvor narcissisten virkelig er sikker på, at han eller hun ligesom har styring på dig, hold på dig, ved, at du ikke forsvinder, sådan som det kan være i ægteskabet, eller i søskenderelationen, eller i nære venskaber, eller sågar i forældre-barn-relationen, hvor det kan gå begge veje. Det er særligt der, hvor den her projektion, den kan komme til at gå utrolig ondt i dig, og hvor du kan komme til at gå og gruble over det i, ja, ikke bare i dagevis eller ugevis, men måske i månedsvis. Det her med, at der må jo være noget om snakken, når det menneske, som jeg holder så meget af, siger de her ting til mig. Jeg må jo i virkeligheden være et forfærdeligt menneske. Og det kan skabe en vanvittig dyb usikkerhed i dig, og det kan virkelig være ødelæggende for dit selvværd, når du tager imod, når du lader dig selv være skraldespand for andres dårlige følelser. Men prøv en gang at huske det her, næste gang du sidder i situationen, at det ikke har noget med dig at gøre. Det man siger, er man selv, siger vi også. Og det handler altså i virkeligheden om, at du sidder over for et menneske, som har det så skidt med sig selv, men ikke kan se det i øjnene, at vedkommende er nødt til at regulere sine følelser over i dig. Hvis det her er et mønster, du kender fra dit eget liv, så vil jeg nu give dig 3 helt enkle ting, som du kan gøre næste gang du oplever, at der er nogen, der vil bruge dig som følelsesmæssig skraldespand. Men først så vil jeg lige bede dig om at trykke på der, hvor der står abonner, og så på den lille klokke. Og det skal du gøre, hvis det er sådan, at du tænker, at du får noget ud af de her videoer, fordi så kan du være sikker på, at du får besked om, når jeg lægger den næste ud. Og du må også meget gerne dele eller skrive en kommentar. Alt sammen så er det noget, der hjælper YouTube til at dele det her og de her videoer, sådan at der er andre mennesker, som også bøvler med de her ting, som kan få glæde af at se det. Men tilbage til de her 3 ting, du kan gøre næste gang du oplever, at der er nogen, der vil bruge dig som en følelsesmæssig skraldespand. For det første, stop med at forsvare dig. Hvis du begynder at forsvare dig og siger undskyld, eller det var ikke ment sådan, så giver du indtryk af, at det her, det er til debat. Og det er det ikke, fordi det, der bliver bragt til bordet her, det er ikke sandhed. Og du skal i hvert fald have tid til at nå at tænke over, om der er et gran af sandhed i det, inden du begynder at opstille et forsvar. For det andet, så skal du vide, at det her, det handler ikke om dig. Og faktisk, det du kan sige inde i dig selv, det er, at du kan sige tak for informationen. Men den information, du får, det er altså ikke en information, hvordan du er, eller det er ikke en information om din personlighed, men det er en information om det menneske, du sidder overfor, nemlig at det er et menneske, der har brug for at have en skraldespand til at regulere sine følelser i. For det tredje, træd ud af skraldespandsrollen. Du er ikke født til at være skraldespand, du er ikke tabt til at være skraldespand. Giv den anden lov til at få lov til at blive siddende tilbage
med sit ubehag og med sine uregulerede følelser. Så længe du bliver ved med at regulere følelserne over i det andet menneske, så tillader du jo, at spiralen fortsætter. Men når du træder ud af den rolle, så bliver vedkommende nødt til enten selv at lære at begynde at regulere sine følelser, eller at finde et andet sted, hvor vedkommende kan få reguleret følelserne i en anden person. Og når der er tale om en narcissistisk personlighedsforstyrrelse, så er det nok desværre det sidste, der kommer til at ske. Men det er ikke dit ansvar. Så det her, det var en lille video om, hvordan andre mennesker kan komme til at bruge dig som skraldespand, og hvordan du får brudt den cirkel. Tænk over det. Husk de 3 ting. Og vigtigst af alt, det er ikke dit ansvar. Pas på dig selv.